Ej, det ved jeg ikke, hvordan det er lige ved. Det kan være lidt sødt, ja. Nej. Hensvinsfisk. Og fordi det er sådan en, som der er helt gammel. Ja. Se den fin rundt, der ligger der. Der er en, der hedder en blåplettet kaninfisk. Det er et sølvkanin. Kommer nu. Jeg kan lige se, hvor stort det er. Det er bare sådan en højtro lige ved udgangen. Hvor er den der nu? Ja.